Hej og hjertelig velkommen til afsnit nummer 18. Det er nu EM begynder for alvor, og vi skal til at gøre klar til den første gruppekamp, der bliver mod Østrig. Så det bliver spændende det her. Vi er på hjemmebane faktisk, det vil sige at vi spiller i parken til EM. Af det her spøjs europamesterskab, hvor værtskabet er delt ud på hele Europa. Så vi har mulighed for at spille EM på hjemmebane. Det synes jeg, det er alligevel det er ret imponerende at skulle prøve det. Jeg tror, der er mange spillere, der gerne vil spille den kamp. Nå. Vi snakkede lidt om sidste afsnit, at Rønnow skulle lave til at starte inden. Så det får han selvfølgelig lov til. På højre kant, eller højre bak, har vi Dan Vass. Så spiller vi med Simon Kjær og Dres Christensen på central forsvar. Venstre bak, det bliver Risa Dumisi. Og så har vi Thomas Delaney på midtbanen sammen med Pierre-Emil Højbjerg. Selvom det faktisk spillet siger, at Mathias Jensen er en af de bedste. Så er det højkant, der spiller med Jakob Brun Larsen, starter inde. Christian Eriksen som offensiv. Venstre, Pione Sisto. Og helt op foran, selvfølgelig, Yusuf Poulsen. Jeg kommer ind til at tænke på, Robert Skov, han glæder lidt ud af truppen, desværre. Han kunne godt have været udtaget til VM, fordi han kom, eller EM, fordi han kom jo faktisk tilbage fra sin skade og så videre. Så han kunne i princippet godt have været med. Men det er han ikke. Han må prøve at kæmpe sig til en VM-plads. Så kan han prøve at bevise noget i Nations League. Der har vi lidt at bevise. Så jeg kan også sige, at der er en masse klubber, der kan være fat i mig nu. For jobtilbud fra Crystal Palace og Nice i Frankrig. Men selvfølgelig jeg siger nej. Det er jo ikke det, det handler om nu. Det handler om Danmark og det danske landshold. Så første kamp til EM går i gang lige om lidt. Vi spiller jo lidt udvidet highlights, det vil sige, at vi skal se noget mere kamp, i stedet for at vi bare hurtigt går igennem kampen. Østrig. Ja, hvad kender vi? Arnautović, ham har jeg hørt om før. Baumgartlinger, han har spillet vist i Bayer Leverkusen i hvert fald. Alaba, han spiller i Bayern München, ham kender vi. Dragovic spiller vist i... Han har i hvert fald Leverkusen trøje på. Så har vi Kevin Wimmer, er det den her? Ja, han spiller Watford. Så det bliver spændende at se. Men vi har altså også et sindssygt godt landshold. Det er nu, det er enten til EM nu, eller til VM næste gang, at landsholdet her, det skal top. Så lad os få en god start på EM. Og lad os prøve at se, om vi ikke kan spille os videre efter to kampe, forhåbentlig. Så skal vi lige have udvidet. Sådan. Så er vi klar til Danmark mod Østrig til EM. Så vi bliver spillet i parken. Og vi stiller i hvidt, selvom vi er på hjemmebane godt nok. Men vi stiller i hvidt, hvilket også nok er fair nok. Jeg kan godt være lidt nervøs for det her. Baumgartlinger for gul kort. Dumisi med et langt indkast. Eriksen. Delaney. Gå ud til Jørgens Park. Eriksen. Kære hætter forbi mål. Det var lidt tamt. Hovedstød. Det er det ene for gul kort. Alaba. Så er frispark. Skyder den over et målt. Kom så. Lad os nu få en væk derfra. Baumgart. Vi starter her med et selvmål. Det er jo fantastisk. For hulen der.
Alaba. Vi skal huske, der er VAR til EM, faktisk. Nej, nej. Hvad deler da? Det er skidt, det her. Det er en rigtig, rigtig dårlig start, vi får. Ja. Så er EM ligesom kommet i gang. Nej. Højbjerg. Ah, men for pokker der også. Eriksen. Så, Josef Poulsen. Sådan, 1-0. Josef Poulsen. Den sidste, Christian Eriksen. Det er vigtigt. Hold op, hvor var det vigtigt. Godt. Godt sparket ind. Josef Poulsen. Alaba. Godt reddet af Rønnow. Ja, ja. Det ville nu gerne have haft lidt mere foran. Eller vi var foran i stedet for. Delaney. Højbjerg. Delaney igen. Han spiller ikke godt, Delaney. Han spiller virkelig ikke godt. Nu kan han være skyld i et mål her lige om lidt. Den kommer der. Det var han så. Det bliver nok ikke lige det. Det er så. Det er bare ikke godt nok. Vi skal dominere meget mere end det her. Det er det der land, altså. Sådan der. Daniel Vaz. Eller hvad? Wolf? Nej. Jeg tør også ikke sige noget. For hulen der. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal gøre. Det er skidt. Kom nu da. Okay, hvad gør vi? Okay, der skal ske noget på den midtbane der. Det er det enige, du går ud. Mathias Jensen ind. Brun Larsen. Så tager vi også ud. Sætter Rasmus Falk ind i stedet for. Så prøver vi det her i stedet for. Nu må vi se. Daniel Vaz spiller heller ikke sin bedste kamp. Så tager vi også ham ud. Sætter Henrik Dalsgaard ind i stedet for. Jeg er ikke helt tilfreds med det her. Det er jeg ikke. Vi er nødt til at sætte slet nu. For nu skruer det igen. Det er tæt på. Ej, hvor er det irriterende det her. Det er faktisk rigtig irriterende. Eriksen med frispark. Ind over med den. Det blev ikke til noget som helst dog. Får din kontra i stedet for. Som Rønnow tager. Dr. Christensen. Højbjerg. Kom da frem med den.
Frem med den, for pokker. Domisi. Falk. Sådan der. Hvor er det vigtigt, mand. Hvor er det vigtigt. Nu skal vi bare forsvare den hjem. Nej. Uff, nu væk. Godt, vi ender taktik. Går i lidt mere defensiv formation. Det bliver nødt til. Vi prøver noget andet. Jeg tror bare, vi skal være tilfredse med 2-2 her. Kom så. Eriksen. Uff. Hvor er det tæt på, mand. Kom nu. Jamen altså. Nå, det får vi ikke mere ud af det her. Desværre. Nej. Ja. Vi overlevede det. Jeg er ikke tilfreds med den her kamp. Det var jo noget værre. Det var virkelig, virkelig ringe. Det synes jeg virkelig, det var. Den skulle vi vundet. Vi skulle vundet den kamp. Jo, nej. Nu har vi Makedonien næste gang. Nord-Makedonien. Og den tager vi selvfølgelig. Det skal vi. Og så har vi Schweiz sidste kamp. Og så må vi se, om vi er så heldige at gå videre. Det finder vi ud af. I næste afsnit, der er det næste hold på programmet, som er Nord-Makedonien. Og så må vi så se, om vi... Hvordan vi så klarer os derfra. Det er svært at sige nu. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I så med. Ja, vi ses til et nyt afsnit omkring EM 2020. Det bliver næste modstander, det bliver Nord-Makedonien. Så det bliver spændende at se. Kan det godt. Hej.